Landmænd, studerende, forskere, rådgivere og natur- og miljømedarbejdere var samlet til plantekongres. Jamen, årsagen til, at jeg kommer på plantekongressen, det er simpelthen fordi, at det er årets mulighed for at blive opdateret på, hvad der rører sig inden for fagområdet. Altså, til daglig der arbejder jeg jo meget teoretisk med tingene, ikke? Så det er simpelthen noget, jeg virkelig ser frem til at komme til plantekongressen, fordi der får jeg den praktiske vinkel. Jeg møder en hel masse af dem, som aftager den forskning, vi går og laver, og jeg får en masse respons på, hvordan de virker, og jeg får også en masse gode idéer til, hvad vi kan arbejde med senere hen. Vi skal have fokus på den daglige driftledelse, og vi skal hele tiden sørge for at være på forkant med den faglige viden. Jeg er gæst og giver indlæg omkring landbrug i andre lande, prøv at vurdere, hvad er egentlig vilkårene for landmænd i andre lande. Og målet er simpelthen det at komme og få inspiration, gode idéer, møde mit netværk og vide, hvad er egentlig fremtiden for sektoren. Hvad sker der de kommende 5-10 år? Hvad er der udfordringer i branchen? Ja, alfa og omega, at jorden har en god struktur og kultur. Jamen, vi kommer en gruppe unge fra Sjælds Landbrugsskole på Lolland Falster, og vi er over at se plantekongress her i Herning. Og det er simpelthen fordi, at vi skal hjem og have lavet en masse opgaver med det her, og studier og videreuddannelse på det her, og læse om det. Og det har bare været så spændende at være med, og det har været hyggeligt at høre på alle de forslag, og vi skal hjem og lave en masse studier om det her. Økologien satser alene på de afgrøder, som passer til økologisk produktion. Jamen, jeg er her, fordi det er jo ved at være en tradition. Og det er en tradition, fordi man får noget godt med hjem. Så er plantekongressen fantastisk til lige at få et hurtigt overblik. Og er der så noget, der er rigtig spændende, så kan man gå hjem og følge op der igen. Så hvis man skal karakterisere en afgrøde som sund, det vil være et overordnet studie, hvor man efter en længere tids kontrolleret indtagelse af det her stof, ser færre forekomster af for eksempel hjertekarsygdom og cancer osv. Det vil være den slags beviser, at vi skal have fat i. Vi står nu ved afslutningen af kongressen efter 2 dage, hvor næsten 2.000 mennesker har været igennem her i Herning. Og det jeg hører på gangene, det er i hvert fald, at der er noget, der er værd at bygge videre på. Der er stor tilfredshed med de sessioner, der har været her på kongressen. Og der er stort fagligt udbytte, og der er mange kollegaer, der har fået udvekslet en masse erfaringer fra hinanden. Så jeg glæder mig til næste år.